Indtil for et år siden havde Manu Sareen det øverste politiske ansvar i Danmark som integrationsminister. Han troede, at de nye generationer ville klare sig anderledes end deres forældre. Jeg troede, at det gik over af sig selv. Man får ikke brudt den, hverken den sociale arv eller den kulturelle arv, at man bliver ved med at reproducere de problemer, der findes. Man kan leve side om side med majoritetssamfundet ud fra sine egne normer og regler. Omkring halvdelen af indvandrerne i Danmark er uden arbejde og på overførsel. Der er betydelige problemer med integrationen i det danske samfund. Skiftende regeringer har forsøgt at løse udfordringerne, og gennem årene er der lanceret den ene integrationspakke efter den anden. 21 pakker er det blevet til siden 1999. Hidtil er integrationen slået fejl. Indrigsministerens nedsatte tænketank kom i dag med den længe ventede rapport om integration. I 2001 forsøgte politikerne sig for eksempel med en tænketank. Eksperter opstillede en række mål, der skulle vende udviklingen. I den 117 sider lange rapport hæfter tænketanken sig især ved 7 mål for vellykket integration. Jan Plovsing er tidligere chef for Danmarks Statistik. Hvordan er det gået med de mål, tænketanken satte for 15 år siden? Der var blandt andet et mål, der hed, ikke vestlige indvandrere skal klare sig lige så godt i skolen som danskere. Hvordan er det gået med det? Dårligt, det gør de jo ikke. Der er en karakterforskel på ca. 1,5. Det vil sige, at hvis vi snakker om et dansk gennemsnit på 7, så vil det ligge på en 5,5 for de ikke-vestlige. Der er altså klar dårligere karakterer. Et andet mål. Ikke-vestlige indvandrere skal ud på arbejdsmarkedet i samme omfang som danskere. Det er de ikke, så det går ikke godt. Hvad fortæller det dig? Det her det er altså 15 år siden, man satte sig de mål her. Jamen det fortæller mig, at integrationen går dårligt, og integrationen af nogen nationaliteter går elendigt. Det, der har overrasket mig, det er, at statistikkerne sådan set ikke er gået ned, de er faktisk gået op. Og det er til trods for, at man, altså lige det her område, har man givet en massiv indsats igennem de sidste mange, mange år. Det er det, der er så frustrerende. Du har fået afdækket det fuldstændig, og stadigvæk så ser du bare det her problem blive ved med at summe. Vi vil så gerne løse det, men hvad filen gør vi egentlig med det? Og det synes jeg virkelig var næsten angstprovokerende. Fordi med andre områder, der kan vi gøre det og det og det. Der var en fra presseafdelingen, der viskede til mig. Det ved, om det her overhovedet kan løses. Rigsstatistikeren har oplevet modstand fra både politikere og embedsmænd i ministerier, når han har fremlagt fakta. Ikke alle bryder sig om at høre resultatet. Vi har en forpligtelse til at fortælle, hvordan verden ser ud. Ikke hvordan verden, man kunne drømme om, at verden så ud, men hvordan den rent faktisk så ud. Der, hvor vi ser de aller største problemer med hensyn til beskæftigelse, det er somalier, irakere, palæstinenser, det vil sige dem, der kommer fra Libanon hovedsageligt. Der er 4 ud af 5 af kvinderne på offentlig forsørgelse. Det er rigtig mange. Det er sørgeligt, at det ser sådan ud, og det er faktisk også chokerende, fordi det er jo nationaliteter, som har været i landet i en hel del år. Vores kvindelige muldvarp var til en fredagsbøn i Grimhøj Moskeen i Aarhus, hvor man efterfølgende kunne stille spørgsmål til en gæsteimam. Må jeg gerne acceptere det her arbejde? Vi siger, at det her er ikke til dig.